alle sammen. Jeg skal tegne. Jeg skal lave en cookie. Altså, jeg bruger mest sort. Guys, jeg tror bare... P4 sådan lidt. Nej. Okay. Nej, det er bare mig, ikke? Jeg tror, det er bare vinden. Altså, jeg kan ikke bevæge sig. Nå, videre. Nu så er jeg i gang med at tegne den pink, fordi jeg elsker de der cookies. Kender I de der cookies, der er pink? Sådan. Eller det. Okay, nu ved jeg ikke. Guys, prøv lige at vente. Leila, der kunne sgu da ikke være en bamse, der bevæger sig. Bamse kan ikke bevæge sig. Prøv lige at se på den, Jasmin. Den